First und der. Med jer, og fred fra Gud vor Fader og Herren Jesus Kristus. Der er 2 ord, som skal stå som overskrift over vores gudstjeneste, som Eders død er anledning til. Det første, det er fra profeten Jesajas, der siger: Glemmer en kvinde sit diende barn? Glemmer en moder, hvad hun bar under hjertet? Ja, om de kunne glemme. Jeg glemmer ikke dig, siger Herren. Og det andet er fra Johannes Evangeliet, hvor Jesus siger: I min faders hus er der mange boliger. Det kan også oversættes: I min faders hus er der plads til mange.
himmelske Fader, dine tanker er ikke vores tanker, og dine veje er ikke vores veje. Lær os at love dit hellige navn, både når du giver og når du tager, både når du gør rig og når du gør fattig. Trøst og styrk os i vores sorg, og velsign os til under alle kår at være dine, ved vor Herre Jesus Kristus, så at vi engang må samles hos dig i faderhuset med de mange boliger. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Amen. Og så, ja, når det måske undrer os over, det bliver på dansk, sådan at der er danske venner og familie her og i Danmark kan følge med, fordi gudstjenesten bliver streamet, så kan de være med fra Danmark og være med til at sige farvel til Ida. Men, og nu skal vi synge Tager en Stut og Stokkeløtte. Velkommen, kan vi sige, byder vi hinanden til denne gudstjeneste her i Uddragsholdsene og i Kosterfene, som for en stund er blevet en helligdom. Vi nævnte før, i min faders hus er der mange boliger. Sådan har han også givet os forskellige steder her, hvor vi kan mødes og have vores åndelige boliger. Det er her for et øjeblik. Det var så smukt også, synes jeg, at Ida
kunne overnatte et par nætter i Sion, som var familiens åndelige hjem. Nu er hun her, og vi er kaldt sammen af kirkeklokken i det, som nu er vores helligdom, hvor vi er kommet. Vi er kommet for at tage afsked med Ida. Vi er også kommet for at samle minder sammen. Hver især sidder med sine minder om Ida. Og så kan vi gemme dem i vores billedalbum. Og når vi en gang imellem tænker på Ida, så bladrer vi i albummet og ser hende. Ja, sådan var Ida. Vi gemmer hende i vores album. Vi er også for at høre, hvad Gud har at sige om liv og død, når vi ikke har flere ord. Når vores forstand ikke rækker længere. Vores forstand når kun hertil, kist og graven. På den anden side, der er det Guds sag. Så må han fortælle os, måske, hvad han tænker. Ofte siger vi farvel, eller bye. Det er så moderne at sige bye til hinanden. Men vi tænker jo næsten altid, når vi siger bye, så tænker vi altid, vi ses igen. Vi så just. Eller på gensyn. Og der er ofte sagt farvel til Ida. Ofte sagt bye, eller hvad man nu siger. Hun måtte sige farvel til det sted, hvor hun var født. Farvel til det land. Og så blev hun omplantet til Danmark, hvor der så heldigvis var nogen, der kunne sige, velkommen Ida. Men de måtte også sige farvel. Hun rejste, men også når hun var derhjemme og gik ud og skulle lege, eller skulle i skole. Hej eller bye. Ha' det godt. Vi ses igen. Og sådan blev det faktisk ved gennem årene også. Da Jens blev en del af hendes liv, så blev det, da de mødtes her, og hun skulle tilbage til Danmark. Bye, hej. Hvor der tænkte de måske ikke på, at de skulle ses igen, men det blev så til mange gange til Færøerne, og så tilbage igen til Danmark. Bye, og vi ses. Sådan tænkte de hver gang, tror jeg. Men sygdom kom til, og så blev det så til det sidste farvel. Det blev farvel til arbejde, venner og familie. Og farvel til jer, til dig, Jens, som hun bar i sit hjerte, og til jer 4, Anja, Liva, Elias og Benjamin, som hun bar under sit hjerte. I måtte sige farvel, slippe hendes hænder og bede Gud, kære Gud, tag dig nu af mamma, tag dig nu af min hustru. Og vi er samlet her, sammen med Jens, sammen med jer, sammen med familie, sammen med venner. Vi er her for at sige farvel. Vi føler os altid magtesløse, når døden har banket på. Og særligt føler vi meningsløshed, når livet, som for Ida jo var midt i livet, 47 år, familie, venner, arbejde. Ida fik jo, om ikke et langt liv, så på mange måder et spændende, og jeg tror, hun ville sige, at hun havde fået et rigt liv. Hun oplevede meget godt. Med sit milde væsen, så fik hun gode venner. En mor måtte sige farvel til sin lille pige, som kom til Danmark, og her fik hun et godt barndomshjem hos Christine og Jesper, og sammen med bror Peter, som er her og vil bringe en hilsen også. Med sit, som sagt, omsorgsfulde væsen fik hun gode venner. Hun fik god skolegang. Hun fik gode venner, og hun fik en god uddannelse som farmakonom, og som sådan arbejdede hun en kort tid i Tórshavn, hvor Jens fik øje på hende.
Eller også var det hende, der fik øje på Jens, hvad ved jeg. Men i hvert fald, det blev så ikke mere i denne omgang. Men de kunne måske ikke helt glemme hinanden. Og satte hinanden stævne i København. Og så blev det dem. En tid her og en tid der. Hvor i en tid i Danmark her, hvor Anja og Liva kom til, flyttede tilbage til Færøerne, hvor I to, Elias og Benjamin, kom til. Familien var fuldkommen. Det var en stor lykke for hende at få eget hus her. Få lov til at se, at børnene kunne opvokse her. Hvor det var trygt, følte hun. Og hvor hun fik lov til at udfolde sin egen kreativitet. Med blomster, tang, tærter og høns og tegninger. Men måske mest var det hendes lykke, at hun fik lov til at være sammen med jer. Være en god hustru for Jens, og have tid til at være en god mor for jer. Hun var der for jer. Hun fulgte jer i skole, og hun var der, når I kom hjem igen. Hvor mange børn ønsker ikke det? Hun havde god forbindelse med sin familie, med sin far, som imidlertid var skilt og fik en ny kone, og hun fik 2 nye, eller halvsøstre, Clara og Maria, som følger med og sender hilsen også til sin halvsøster her. Hun havde gode venner i Danmark, som også følger med og siger farvel og tak. Her på Færøerne var hun så nær knyttet til Jens og til jer. Og med også til familien, til søskende, svigerfamilie. Albin og Marion, som jeg har forstået, hun satte så stor pris på og elskede så meget. Huskede jeg med en julekalender hvert år. Hun favnede jer med kærlighed, og I favnede hende med stor kærlighed. Hun var en kær svigerdatter for jer. Også fra svoger, svigerinder, var hun knyttet, til dem var hun knyttet. Og I var en uvurderlig støtte gennem den lange sygeperiode. Både for Jens, for jer 4, for familien blev der et sammenhold på den måde. Ida var syg i mange år. Og selvom familie og venner følte, at det var dem, sådan har vi talt om det, at vi ofte, når vi kommer til den der syg, så føler vi, at vi skal give noget, vi skal trøste, vi skal opmuntre. Men I oplevede det modsat, at det var jer, som faktisk blev opmuntret, når I kom og besøgte Ida. Hun havde en kraft, hun fik styrke. Gud gav hende styrke på en eller anden måde. Familie og venner. Og ikke mindst skolen. Lærere, elever, kammerater i skolen var en stor styrke. Gav stor omsorg til familien. Stor omsorg og megen kærlighed oplevede familien for jer. Det, siger Jens, skylder vi jer en stor tak for. Ida var syg i de sidste mange år. Men hun havde livsmod til det sidste. Hun var kreativ, spredte glæde, men ikke kreativ for sig selv, men hun delte kreativiteten med jer. Det er lang tid at leve med sygdom. En sygdom, som langsomt spreder sig og gør om sig. Det er også lang tid at leve med en syg mor og en syg kone. I fredags blev lyset slukket
Hendes legeme kunne ikke bære livet mere. Så Gud måtte flytte livet der, hvor det kom fra, ind til sin bolig bag død og grav. Hvor Herre tog livet, plantede det om på den anden side. Da livet, rundede, ebbede ud, hun døde i favnen på Jens og i jeres nærhed. Jens, der var hendes tro følgesvend lige til det sidste. Da livet rundede ud, det var en mærkelig oplevelse, som jeg har forstået, der var det sådan, at fjernsynet var tændt, og der var gudstjeneste på fjernsynet. De sidste ord, som Ida på en eller anden måde fik med, det var, da præsten lyste fred over sin menighed. Guds fred være med jer. Og da lyset blev slukket, så var der som om, der var et stort lys, som kom frem. Hvad et stort træ? Hvad livstræet? Et stort lys, som skinnede mod hende. Ja, lyset blev slukket, men der blev også tændt et lys på den anden side. Det blev en smuk død på sin vis. Selvom vi ofte oplever døden som skræmmende, men fordi vi er magtesløse, så oplever vi døden som skræmmende. Vi kan ikke stoppe den. Men den kan være smuk alligevel, fordi den åbner døren på en eller anden måde til livet. Den slutter af, hvor vi gerne ville, at livet skulle fortsætte, men samtidig åbner døden og giver fred. Det fortælles, at der efter 2. verdenskrig, der var det sådan, at man i nogle børnekoncentrationslejre i Tyskland, børn, der var blevet pint og altså det var slået ihjel, der fandt man på deres køjer små tegninger, sådan ristet ind i træet. Det var små tegninger af sådan en sommerfugl puppe. Jeg ved, inden det bliver til et sommerfugl, så er det en larve og en puppe. Og den puppe, der var ved at sprænges. Det var ved at brække. Og ud af den der kokon, som det her, der var der ved at udfolde sig en sommerfugl med de smukkeste vinger. Sådan oplevede børnene i deres tanker, at livet med deres pinsler, sygdom, ville slutte med, at skallen ville briste, og et nyt liv ville bryde frem. Sådan kunne vi tænke os, at Ida med sin kristne tro oplevede gennem det her, hvor noget brister, og noget nyt er på vej. Gennem sygdommen kunne hun måske tænke sig, sygdom og døden, så vil livet folde sig ud som en sommerfugl. Mange tanker dukker op, når man ved, at døden nærmer sig. Hvad sker der med mig? Hvordan skal det gå med Jens? Hvordan skal det gå med børnene? Hvordan skal de klare sig? Ida havde givet sit liv til Jesus. Og hun havde oplevet, at Jesus på en eller anden måde også tog imod hende. Og at han havde lovet hende, at han ville være med hende alle dage. Som vi hørte i teksten, hvor Herre siger, Gud siger, om andre glemmer, jeg glemmer ikke dig. Ida, husk det. Jeg glemmer ikke dig. Og når der ikke er flere menneskedage, ville han nok sige til hende, Ida, husk det. Når der ikke er flere menneskedage, ja, så vil jeg give dig
nye Gudsdage bag skyerne. Og så vil han fortælle hende, hvorfor de lyse tråde, såvel som de mørke bånd, var lige nødvendige for mønstret i mesterens kyndige hånd. Først da får de at vide, hvor vigtige både de lyse og de mørke tråde var vigtige. Jeg var med dig, vil han sige til hende, når livet var smukt og lyst, men også når det gjorde ondt. Hvad Ida tænkte, da døden bankede på, det ved vi jo ikke. Måske så hun lyset bag livstræet. Måske hørte hun ham sige, kom nu, Ida, du gode og tro tjener. Nu går vi to ind til nye dage. Hos mig er der plads til mange, også til dig. Og I, som er tilbage, sidder med tomhed. Ja, til jer vil vor Herre sige, hun stod på det. Hun er i gode hænder. Og til jer, I er også i gode hænder. For hun er i min venstre hånd. Og jeg lover jer, I er i min højre hånd. I er begge, både hun og I og vi, i mine hænder, siger han. Lev på det. I blev alle rigere ved, at Ida var en del af jeres liv. Måske kan I sige, som den norske los, Terje Vigen, som Henrik Ibsen skriver om. Han havde mistet kone og barn. Han siger, stort har jeg mistet, men stort har jeg fået. Så får du have tak af Gud. Amen. Jag känner du tittar på mig med ditt varma ögonkast. Jag vet inte om jag vågar titta på dig. Du räcker mig din hand, den smälter in i huden min. Jag vet inte om jag vågar röra vid dig. Men när solen kommer fram känner jag din varme i mitt bröst. Och en liten stund är jag säker på att du älskar mig. Du leder mig iväg till ditt vackra drömmarland. Jag vet inte om jag vågar följa med dig. Du kysser mig på min kind. Jag känner din
älska dig. Men när solen kommer fram känner jag din värme i mitt bröst. Och en liten stund är jag säker på att du älskar mig. Jag känner du tittar på mig med ditt varma ögonkast. Jag vet inte om jag vågar titta på dig. Det er overvældende at se så mange samlet her i dag. Og en stor tak til hver eneste af jer, som har kommet her for at mindes vor kære Ida her i smukke Koldefjord. Og en tak til jer, som følger os i Danmark og Sverige og Norge. Kære Ida, du er min søster, og jeg vil gerne dele mine tanker med dig. Når du forlod os i fredags, var der alt for tidligt. Og sorgen er simpelthen for stor at bære alene. Vi må søge trøst hos hinanden, og det er utrolig flot for mig at få lov til at komme her og være sammen med jer alle sammen. Ida, det vi står tilbage med, er en rigdom af minder af dig. Og du skal vide, at du lever videre i os alle. Og jeg er sikker på, at du er her i nærheden et eller andet sted. Det er næsten, så jeg kan høre din glade latter og se dine store, tindrende øjne se på os. Alle, som har mødt Ida, og som har tilbragt tid sammen med Ida, vil mindes hendes lette og positive tilnærming til livet. Men det, som nok var din livskraft, var din viljestyrke, stædige og bestemte væsen. Og jeg er overbevist om, at det var netop disse egenskaber, som var helt afgørende for, at vi kunne få lov til at have så mange fine år sammen med dig, på trods af din alvorlige sygdom. Ida og jeg er adopteret, og derfor har det været vigtigt at dele en tryg og god barndom i vores store
skandinaviske familie i Danmark, i vores hjem i Virum, og på Røsnes og i Herlev i Sverige. Selv Astrid Lindgren kunne ikke have skrevet vores barndom finere, end den faktisk var. Alle elsker dig, Ida. Din livsglæde lyser ud af dine øjne. Og Ida levede et rigt liv, eventyrligt, og hun boede blandt andet i Australien og i Paris. Du nåede at finde din biologiske mor og besøge hende på Sri Lanka. Men det var på Færøerne, du fandt din store kærlighed. Og det var her i Koldefjord, sammen med kære, trofaste Sigurd, at du skabte rammerne om dit livsværk. Elias, Benjamin, Liva og Enya, I er hver især helt enestående mennesker. Og Ida, jeres mor, elskede jer helt ubetinget. Og det er den grænseløse kærlighed, I bærer med jer, som en del af jeres mor. Men nu skal I stå sammen som søskende og familie med jeres far. Og I skal finde styrken sammen videre i livet. Og I skal vide, at vi er her alle sammen for jer. For at støtte og vejlede, hvis I ønsker det, og når I har brug for det. Koldefjord er uden sammenligning det bedste sted for Ida at være. Og I skal have en stor tak for alt, I har givet Ida. Ro, nærvær, tilhørighed og ikke mindst et trygt sted for hendes familie. Ida og jeg har delt alt, og vi har virkelig haft det fineste forhold til hinanden, søskende kan have. Vi har ikke altid været enige, men det gør ikke noget. For så længe vi respekterer hinanden, så kan vi også støtte hinanden i vores forskelligheder. Din sygdom gjorde nok, at vi fik snakket mere sammen, end man ellers ville have gjort i en travl hverdag. Og der er ingen tvivl om, at du ville leve. Din viljestyrke var stærk, klar og tydelig, helt frem til din krop ikke kunne bære dig mere. Du forlader os på en måde, men i dag siger vi nødvendigvis ikke farvel. Ida, du er her hos os, trygt i vores hjerter. Og Ida, vi er her hos dig, åben for at tage imod dig, i en hvilken som helst form, du vælger at vise dig. Du vil altid være min søster. Kære Ida, jeg elsker dig. Tak for alt. Med Halde Handelcenter.
væksten af børnene, væksten af familien, skal jeg takke til konotsen, som er kommet her i dag. Mod samtjeneste, stol og hjælp. Familien, som har været klar alle tøjerne, hjælp til den hjælp, som hun har fundet her fra tikkun, fra skolen, fra nærminger, kammerater. Tak for det. Og tak for det. Sangerne, organist og til Høtten her, som har gjort alt klost. Tak for det. Og så skal jeg sige, at alle er velkommen i 11-18 år hjerteferien, men i halvtid her således, at tid som kan ske til her om auto på og færdig ud til Grøven, kunne nok færdig ind der ved det her 18-4, hvor det skal være. Men tak for det, skal jeg sige. Lad os bede. Lad os alle bede. Herre, vor Gud og himmelske Fader, barmhjertighedens Fader og alt trøsts Gud. Trøst og styrk, du ved din Helligånd, alle dem, der sørger, og opvæk vores hjerter til at våge og bede, så vi i en levende tro og et helligt liv arbejder på vor egen frelse med frygt og bæven. Giv os at sætte vort håb alene til din nåde, til syndernes forladelse ved Kristus Jesus, vor Herre. Og når dagen hælder, der bliver os hos os med dit lys, for at dødens mørke ikke skal forfærde os, men at vi må se himlen åben og fare herfra i fred. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Og vi vil lyse velsignelsen over Ida og høre alle Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Og vi stander mere, end vi tænkte at gå, mamma. Vi står op, mens vi synger.